hvert fald store. Helt vildt. Det er en D. Ja. Ja. Prøv at gå videre på A. Er hun så en 75'er? Tænker du? Er hun en 75'er? Ja. Hvad er det, i skålstørrelse eller hvad? Ej, det er jo et eller. Ej, 75, 85, 85, det er rundt om her. Hvor store tøsen er. Nå, det er slet. Er hun en nips? Ikke helt, lidt. We have lost objective Edward. Det er en night tank lige der. Åh, oh, hva? Ja. Jeg sidder bare lige så over. Lasse, du pløjte bare lige forbi en night tank, der holdt deroppe. Det er det. Du er flygtig, jo, jeg nakket. Men jeg tror, den var, hun var, jeg tror, den var helt smadret, for jeg skød lige på den 8 gange, eller sådan noget. Ja, det var jo stadig, så er det jo. Har du hoppet ud? Der er min spil, der lukket ned. Nå, fuck, jeg lukker. Hvad er det nu, han er det? Nej, men der er nogle gange, så går den bare ud i Windows. Der er lighting heroppe, og du må se. Der er en dernede, Kenny. Jeg må sige, der er hegn. Skal vi se ham? Ja, der. We have lost objective Charlie. Der fik jeg. Jeg kan godt lide, når man sidder i baggrunderen, du ved, så er der nogen folk, der sådan, ja, yeah, vi kunne forbi tanken, og så sidder jeg her. Og der er en heroppe. Og han ligger oppe på taget. Jeg lå sgu da ind og betale, hvor fanden så jeg ikke ham, mand. Og der er en mere her. Åh, lad os lige gøre. Ja, det er blevet kød. Der er en i derovre bag muren derovre foran her. Har jeg fået ham? Den er shot. Nå, der er en snap på den, der er... Derovre på C-sim. Ja, der er en sniper lige derovre. Nej, det er der. Vi går i på venstre side. En lejning. Prøv lige at komme til at vise dig. Døm, Kenny. Ja, døm. Ich hab Sperr gesichtet! Warum so ein, ja? Der mange der på den side, okay? Der er nogen inde i hus. Prøv en op i hus, eller? Ja, jeg ved. Hvor nok? Så der er en. Kom en line. Så kommer der. Der kom to gutter der. Nå, jeg fik mange hit med hit der. Åh, oh, jeg nåede lige at komme ud. Åh, oh, slap af, mand. Slap nu af, mand. Hvad gør man kraftigt med det, drenge? B-pladser. Vi har fået mistet B, hedder det. Det er sådan, det skal siges. Jeg har en ny heavy. Hvor er du oppe på A? Ja. Jeg kommer lige op mod dig på en cirkel. Jerngeden. Det kan man lige rytte lidt op her, skal vi lige. Ja, det tror vi så, det gør. Hopper du ikke lige den igen?